Hej folken, det er Esben fra Rocketcast her. I dag der vil jeg give en lynintro til den mus, jeg bruger, både på hjemmekontoret og på det rigtige kontor. Og så vil jeg også fortælle lidt om en musemåtte, jeg har spontant købt, og som jeg er blevet rigtig, rigtig glad for. Så vi snakkes ved lige om lidt, når jeg har bevæget mig indenfor på hjemmekontoret. Godt. Velkommen til et udsnit af mit setup her i hjemmekontoret. Det, vi skal fokusere på i dag, det er selvfølgelig musen her. Det er en Razer Taipan mus, og den har faktisk sådan et meget gamer-agtigt logo her, hvor man kan få den til at lyse grøn. Det her er så koblet fra, fordi jeg er jo ikke en ægte gamer, så det tør jeg slet ikke at slå til. Den har på toppen, der har den to knapper, som jeg ikke rigtig bruger til noget, så har den et scrollhjul. På hver side, så har den også to knapper, og så duer den både til højre og venstre hånd, og det er jo lidt væsentligt, fordi jeg er venstre hånd, så. Jeg ved ikke rigtig, om jeg kan forklare, hvad det er nedenunder. Det er en eller anden optisk teknologi. Den er i hvert fald super, super præcis, synes jeg, når jeg sidder og redigerer video. Den måde, som jeg har den indstillet på, man kan konfigurere den i sådan en meget også gamer-agtig applikation her. På højre side, der har jeg to knapper, som jeg har indstillet til museknap 4 og 5. På venstre side, der har jeg slået dem fra, fordi at jeg kommer tit til at ramme dem med et uheld, når jeg sidder og redigerer video. Og så er det ret irriterende, hvis de gør et eller andet. Det, jeg bruger dem på højre side til, det er at skifte desktop, så jeg kan køre til højre og venstre mellem de desktops, jeg bruger. Det er sådan noget, jeg bruger meget, når jeg arbejder. Hvad kan man mere sige om den? Man kan on the fly indstille hastigheden på den ved hjælp af de her knapper, der sidder på toppen. Så jeg bruger dem så alligevel til noget. Jeg har den typisk indstillet til denne her 1800 hastighed, men man kan fyre den helt op. Jeg går igen ud fra, at det er noget, der måske er lavet til gamere. Men i hvert fald så er det en mus, jeg sådan har researchet på, inden jeg købte den. Det er en mus, der ikke vejer særlig meget, og det er en mus, der har et kabel. Det kan jeg godt lide, især når man har sådan en stationær computer som denne her, der ikke er særlig god til at håndtere Bluetooth. Det har sådan en flettet kvalitet, det her kabel. Og det synes jeg fungerer rigtig fint. Den anden ting, det er denne her sjove, lange, jeg kan måske lige flytte tastaturet og musen lidt, så man kan se det lidt bedre. Det er sådan en meget, meget lang musemåtte, som egentlig fungerer både for mig i hvert fald, både som musemåtte og som sådan et underlag, for når man har hænderne liggende på skrivebordet længere tid ad gangen, så kan det godt blive sådan lidt hårdt af den her kant hernede. Den kan også blive sådan lidt irriterende. Den er fra Aorus. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man udtaler det. Aorus. Som vist er Gigabyte. Dem her, der laver grafikkort og motherboards og sådan noget. Som vist er deres brand. Og jeg er virkelig, virkelig blevet glad for den. Jeg købte den sådan lidt on a whim, som man siger. Og jamen, efterfølgende er jeg virkelig kommet til at holde af den, og jeg går også og overvejer, om jeg skal have en ned til kontoret. Hvis der er noget, jeg kan klare, så er det at løbe tør for musemåtte, og det gør man i hvert fald aldrig med denne her. Så den kan jeg i hvert fald varmt anbefale. Og ellers er der egentlig ikke så meget andet i det end det. Jeg vil lave en video senere, hvis der er stemning for det, omkring mit tastatur her, som jeg er meget stolt af, og som er et Docky Shine Mini-tastatur, som jeg også har konfigureret en lille smule på en sjov måde. Men ellers var det bare lige en hurtig intro. Jeg lægger links til både til musen. Altså den her, den tror jeg, jeg har givet omkring 300 kroner for på den blå avis. Og den koster væsentligt mere, hvis man skulle ud og købe den i butikken selvfølgelig. Men jeg har altså ikke nogen problemer med at købe den slags på den blå. Så det kan være, at jeg lægger et link til søgningen der, hvis man kan gøre sådan noget. Musemåtten her, den koster omkring 300-400, og den kan fås i forskellige størrelser. Den er sådan meget god smudsafvisende, og man kan ligesom børste den af med noget vand, hvis det er, den bliver beskidt. Så den vil jeg også anbefale. Men det var bare lige en lille setup til min mus, og til hvordan den virker. Der er ikke så meget i det, andet end at man downloader det her Razer software, som hedder Razer Synapse. Og så kan man lave forskellige profiler. Man laver simpelthen en Razer-konto, og så kan man lave forskellige profiler, og på den måde kan man synkronisere. Så hvis jeg laver en ændring i min opsætning her, så kommer den automatisk ind på den Razer-konto, jeg har inde på kontoret også. Så det fungerer rigtig fint.